Personsikring af kollegaer og personale er noget, der fylder rigtig meget hos danske virksomheder. Hos Northcom tilbyder vi også personsikringsløsninger. Da personsikring kommer i en forholdsvis bred vifte af forskellige tiltag, har vi valgt at fokusere på lige præcis det, vi er rigtig gode til. De forespørgsler, vi normalt får fra kunder, er løsninger som man down, lone worker, GPS-disponering, mand over bord eller alarmkald, og er naturligvis noget, vi tilbyder her hos os. Har I overvejet man down? Man down er designet til at forhøje sikkerhedsniveauet i farlige arbejdsmiljøer ved automatisk at sende en nødmeddelelse, hvis uheld skulle være ude. En typisk løsning kunne være en radiokommunikationsløsning med aktiveret man down. På den måde har alt personel en standard kommunikationsvej, og skulle uheld være ude, sender systemet en automatisk nødmeddelelse ud til kollegaer i området, eller til mobiltelefoner, eller i værste tilfælde 112. Er personsikring også noget, der bliver diskuteret i jeres virksomheder? Så ring til Northcom, tag fat i mig, og lad os tage en dialog omkring det. Rigtig god dag.